Hallo og velkommen til GPS Gaming. Jeg vil spille noget Minecraft. Jeg ved godt, det bliver nok en ny episode. Ja, så jeg starter op med at hakke noget træ, og så får vi jo se, hvad det bliver til. Jeg starter lige med at dræbe de her folk. Var det ikke med, var det ikke? Jo, det var det. Der var det. Og jeg vil sørge for, at det bliver en... der er mindre. Det er nok ikke, fordi der er på lille mørkt træ lige der. What? Rigtig hjem. Sorry. Jeg har sat GM på for en sikkerheds skyld, hvis nu der sker noget, der ikke er så godt. Så har jeg lige en hjælpende hånd. Men bare roligt, jeg vil ikke skyde noget som helst. Men jeg gav mig lige start to, så jeg havde noget. Det synes jeg er okay. Bare roligt. Og det bliver ikke én kører, og jeg er ikke inde udover når jeg optager. Så I kan være ganske roligt, hvad jeg knider. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal bygge mit hus. Jeg elsker det her træ, det er virkelig flot. Så ikke træet plankerne. Nu kan jeg rigtig godt lide. Ja. Her. Men så skulle det jo være sådan. Fjern her også. Jeg ved ikke, hvor højt skal så jeg tænker på, at skulle være 5, eller skal de bare være, eller skal de bare være 4? Så jeg laver 5. Men så i dag vil jeg også tjekke, hvorfor jeg valgte på YouTuber. Og det er faktisk en årsag til. Jeg så Gex Game. Og jeg så også Brian fra Danmark. Og så Spørgedown, tror jeg det han hedder. Jeg så mange af de der YouTubere, Robin Kaja og den samme. Så jeg også meget af. Og det synes jeg var rigtig hyggeligt at se. Og så tænkte jeg, men altså jeg synes det er sjovt at se på. Så hvorfor gør jeg ikke det samme? Det kan jo godt være, at der er andre ude i verden, der også synes det er sjovt at se på. Og så synes jeg også, altså det er hyggeligt at sidde og spille, og så er der andre, der kan følge med. Skal det ikke være sådan 7 op? Jo, så har jeg også noget plads. Det finder jeg ud af her. Men så den her mine herovre, den kunne være god nok. Bare en klip. Bum. Så der er ikke en dyt. Men jeg synes altså måske altså jeg kan her.
Men ja, vi kunne også bygge sådan. God ting. Meget god ting. Og vi kan få noget rustning ud af det. Våben. Ting. Mere ting. Jeg har brug for kul, men jeg er lidt bange for at hoppe ned i den. Bange for at komme op nu der. Det er sådan en single play, så jeg kan ikke bare skrive åben. F. Så jeg tager chancen. Jeg kan altid kravle op og finde noget sted. Men jeg tænker, at jeg gerne vil have sten. Sten som brandsten. Sådan noget værk. Jamen jeg vil virkelig gerne have kul, skulle jeg til at sige. Før det kommer. Men altså de skal nok, altså lige de første 30-40 videoer jeg lægger op, det er nok mest med Minecraft. Så kommer der noget med League of Legends. Der kommer nok også en del med Take It i en periode. Jeg kan sige, at jeg spiller perioder. Måske så er det december. Eller 4. december. Men når den video nok kommer, så er det nok den 5. december. Der er også en video i gang med at uploade lige nu. Jeg håber virkelig, I kan se. Kan jeg så gå tilbage? Fuck det. Den er glad. Jeg synes nogen folk døgnet. Men egentlig synes jeg også, at jeg begynder at have rimelig meget nok af mining. Jeg synes ikke, at grund til, at jeg miner mere. Det er jo kun episode 1. Ja, det er jo kun episode 1. Det er ikke engang meningen. Altså, jeg plejer at sige, at det er episode 2 eller 3, jeg starter med at mine. Men det har nok været, det har jeg overhovedet de fleste gange. Men jeg husker det. Men jeg tror, hvis det er til at være tid til, at jeg hopper tilbage i op til mit dejlige hus. Men jeg tror altid, jeg kan finde tilbage til, at jeg kan lave sådan en gang deroppe. Altså gang. Er det ikke? Nej, det var det. Det er der ikke hørt. Kommer jeg ned fra? Det må jeg gøre. Nej, ja, jeg kan ikke kende det, men det er det samme. Jeg følger bare min far. Jo, jeg har bare nu, jeg kan det. Kom her. Må jeg mig? 23. Stopper den bare?
Det synes jeg ikke kan passe. Det må jo være her så. Ej, nu ved jeg ikke engang, hvor jeg kommer fra. Please. Okay. Ja, ja, det er den der. Helt godt. Nu er vi på rette spor. Så er vi hjemme. Jeg synes bare, det her, det synes jeg ikke helt er det rigtige. Det er nok heller ikke, fordi det skal være det lige nu. Så kunne jeg lave mig her. Ja, så jeg synes, det er... Tid nu. Jeg ved ikke lige, jeg tror, jeg skal sætte min ur næste gang.